Så er vi hernede i Kano Håndværk, og det er et sted på skolen, hvor man kan skabe sig et projekt. Og indimellem har jeg selv tid til at få skabt mig sådan et projekt, og så griber det om sig. Så i dag er sådan en fantastisk dag, hvor man starter et projekt, og så... Man ved godt, at man ikke bliver færdig i dag. Men man får startet, og det kræver så noget mere end en enkelt time. Og så kan man gå i gang. Hernede der laver vi kanopadler, og jeg laver pagajer indimellem. Så det er det, jeg skal til at starte på i dag. En ny pagaj. En grønlandsåre i cedertræ. Noget af det, der er allerbedst ved sådan en kano håndværksfag, er dels det, at man bruger sine hænder. Det er helt nyt for mange elever. Men det er også det der med, at der er en meget stejl læringskurve, hvor man skal lære at bruge nogle værktøjer, som går helt elendigt i start. Men ret hurtigt, så lærer man at bruge værktøjet, og mærker, at det faktisk er en fornøjelse bare det at bruge værktøjet. Og når der så ikke lige er en lærer, man lige kan spørge, eller man lige har brug for hjælp, så kigger man lige over ved sidemanden for hjælp til den proces, som sidemanden lige var i gang med. Og der bliver rigtig meget sådan ping-pong-sparring mellem eleverne, for at have den her høje læringskurve. Men lige nu er der jo altså ikke sådan helt den samme stemme. Og lige nu om den der, om den er bred nok. Jeg kan slet ikke lave den her proces færdig lige nu, fordi det kræver flere limprocesser. Men jeg er i gang med en pagaj, og jeg har det problem med mine håndled, at når jeg ror, så kan de ikke rigtig holde til at vippe pagajen hver gang. Så jeg vil helst have en pagaj, der ikke er skivet, altså at bladene sidder lige over for hinanden. Og det kan jeg egentlig godt lide selv at lave. For det giver en... det er en fed proces at lave sådan noget. Træet, det jeg har valgt her, det er kanadisk cedertræ. Det er egentlig fra en skolebeklædning på en eller anden kommunal skole, som skulle nedlægges, og så blev træet taget ned, og så fik jeg det af en ven. Det er ret dyrt, når man skulle købe sådan noget her. Jeg købte en planke til en anden pagaj tidligere, den gav jeg 700 kroner for bare for til én pagaj. Og det fik jeg så til forskalningsbrædet pris, så det var meget bedre. Så jeg har altså nogle lister. Fyrtræs liste i midten, og så cedertræ ude i siderne. Og så vil jeg gå i gang med min proces. Først så har jeg valgt nogle lister, som jeg sådan passer i. Nogle er i tykkelsen. Og der har jeg lister på hver side. Sådan her. Så skal jeg den derovre med. Nå, så lige må man den så. Jeg smider den sådan der, så kan holde den her. Så skal jeg bare gøre sådan her. Så vil det bare være 50 eller 50 grader vigtigt. Eller sådan noget. Ej, det kunne jeg egentlig... Det er her, jeg egentlig kunne få. Fordi hele grunden til, at jeg laver det her, det er jo fordi, jeg har en grønlandsåre, jeg ikke til håndledet. Så jeg laver det jo egentlig for, at jeg vil undgå... skulle blive det i håndledet. De her kommer af brædder, som har været vægbeklædning, så derfor har de den tykkelse. Når jeg så limer dem sammen, så har jeg sørget for, at de alle sammen er 3,2 cm den her vej. Og det er fordi, det er tykkelsen på mit greb, når jeg skal lave hele skaftet. Så det her bliver egentlig sådan en rund pind på et tidspunkt med nogle sider på. Så det er derfor, de er. Den tykkelse, det er bare helt tilfældigt, det er lige dem, jeg havde. Den her vej, men den anden vej har jeg så målt op, så jeg har en... en tilpas tykkelse til mit skaft. Og nu skal jeg så se, om jeg kan få lige med det her sammen, uden at det slår sig. Rykker lige bordet den her vej igen. Op der. Op der. Nu skal jeg lige med de her lange lister til pagaj. Og der er huller i, men det er fordi, de har siddet på en skolevæg. Og så er det jo altid sådan, at man skal også lige have gjort den fugtig. Så tager lige en fugtig klud. Og det er fordi, det er sådan noget opskummende lim. Så nu skal
have lidt fugt for at gøre det. EU-lim, det er sådan en opskummende udendørslim, som man nok skal have handsker på til. Så det går. Ja. Wow. Og der skal man bare bruge et rigeligt. Jeg skal lige have at sige, hvorfor det er rigeligt. Det er sådan, at der er, der bliver op, så godt, der skulle Arthur, kan du spørge, hvor lang tid det tager at tørre sig lige? Det her lige, det tager nok en 4 timer om at tørre, kunne jeg forestille mig. Oh, wow! Men når først man klemmer dem sammen, så har man ikke helt så lang tid til at arbejde. Jeg tror, vi har 40 minutter, cirka. Det er lidt for meget fugt, det er. Men det gør altså, at jeg tør simpelthen ikke lime alle listerne på en gang. Nu skal jeg lige en lille pind til at glatte ud med. Så tager jeg lige sådan en lille klods, og så tager jeg lige og trækker limen lidt ud, så jeg får en ensartet flade her. Den er nok ikke særlig miljøvenlig. Det kan man jo diskutere. Den holder. Måske er det miljøvenlig. Der står nogle salg på. Der skal man have rigtig meget på. Så er vi tilbage. Der er lige gået et par dage. Dels med at limen skulle tørre, og ja, der er faktisk også sket nogle andre ting. Vi har haft lidt travlt med alt muligt andet også. Nu har jeg limet de ekstra lister på, så nu har den næsten den bredde, som pagajen skal have. Og der står jeg altså med et stort valg. Fordi nu kan jeg prøve at bruge de her skruetvinger af. Og så kan I se, hvad. Her er det selvfølgelig vigtigt, at limen er skummet op sådan alle steder. Og der blev jo puttet nogenlunde med lim på. Jeg er faktisk meget godt tilfreds med mængden af lim, fordi det kan godt være noget værre noget, hvis det sådan bare vælter ud over det hele. Men det er sådan rimelig godt ramt. Lige heroppe på den øverste liste, der ser det ud som om, der ikke er kommet helt lim nok på. Det gør heldigvis ikke noget, fordi bladet starter først her og så ligesom runder ud af. Så det der stykke liste er faktisk nok lidt til overs. Men ellers så ser limningen ret fint ud. Det her det bliver bladet af pagajen, og jeg har egentlig bare helt lyst til at begynde at høvle her, fordi så kommer det flotte spil mellem træet frem, og det er altid sådan meget, det er meget tilfredsstillende, når man kan se mønstret i træet. Men det her træ er meget blødt, så måske skal jeg have svøbt en egetræsliste rundt på siden her, rundt hele vejen rundt om. Jeg saver profilen her, eller ud på pagajen, sådan det er rundet hernede. Og hvis jeg så skal have svøbt egetræ rundt om det, så er det en proces, der er sindssygt svær. Fordi man kan ikke bare sætte en skruetvinge på en runding. Man skal ligesom have noget, man kan runde den med. Og der står jeg lidt i en overvejelse, om jeg skal op til en smed og have fat i et stålbånd. Det er ikke sikkert, at jeg skal i den her tid, men jeg skal måske have fat i et stålbånd
som jeg så kan lægge en dampet egeliste ned i. En liste, som bliver dampet i et støvsugerrør i 20 minutter til en halv time. Så den bliver helt blød, og når den så er dampet og kogt, så kan man forme den til en vis grænse. Og det her det er altså nærmest nok den, det nærmer os den grænse, som man kan forme egetræsliste på en 3-5 mm på. Så den skal svøbes ind over her, klemmes rundt om en runding med et stålbånd, som jeg kan trække op her, og så spænde den ind på siderne. Og det bliver sådan en flerdel proces, hvor jeg først varmer egetræslisten, former den, og så når den ligesom har sat sig på plads og tørret, eller hvad skal man sige, kølet af, så stivner den, og så kan jeg så lime den på bagefter. Så bliver sådan en flere proces. Og lige der, hvor man skal forme egetræslisten, når den kommer ud af det der ekstremt varme damp, så har man sådan 30 sekunder cirka, indtil den begynder at køle så meget af, så den bliver så sprød, så den knækker nemt. Så det er sådan helt vildt stressende, og jeg har prøvet det nogle gange, og jeg har knækket utroligt mange egetræslister. Så jeg har egentlig bestemt, at det gør jeg aldrig mere. Nu står jeg med på gejen, og jeg ender sgu nok med at gøre det igen. Men altså, det kommer jeg lidt senere. Det her, det er, hvad jeg er nødt til nu, og så bliver den nok engang færdig. Tak fordi I så med jer til nu. I kan jo godt lave sådan en pakke her selv. I kan nok ikke lige få fat i kanadisk stedertræ, men I kan bare bruge fyr lidt. Yes.